Lidt utraditionelt, så starter vi Race Day-videoen dagen før Race Day den her gang. Og det gør vi, fordi at der er en masse ting, som jeg lige vil vende på min cykel, som er lidt anderledes, fordi vi nu trapper distancen op med en halv jernmand. Blandt andet så skal jeg jo have noget energi undervejs, og jeg kører med gels. Dem skal jeg have cirka 6 af for at køre de der 2 timer 40, 3 timer. Så cirka 2 gels i timen. Det kan der bare simpelthen ikke være her på min cykel. Hvis jeg skulle have 6 gels i den her, så ville de boome rimelig godt over. Og alternativet vil være at tape 2 fast på, stellet her, men det holder heller ikke særlig godt. Så det vi gør i stedet for, det er at jeg har sat den her Aero Dunk på, som jeg har været ude at teste. Den holder til cirka 10 tårer for mig. Så hvis jeg fylder den med 6 gels og en masse vand, så får jeg både lidt væske og lidt energi indenbords. Og det jeg så kan gøre, derfra er at sætte en timer på min cykelcomputer her, som beeper cirka hvert 20. Det bliver nok et sted mellem 15 og 20 minut, og giver mig en notifikation om, at jeg skal huske at drikke den her. Det betyder, at det er lidt lettere for mig at håndtere gelsene, fordi jeg bare skal tage dunken op og tage et sip, i stedet for at pakke sådan en pakke Mausen gel her ud og skaffe mig af med papiret nede i den her og sådan noget. Det kan godt være lidt omstændigt, når man kører med 7-38 km i timen ude på ruten. En anden ting, der er ændret på min cykel, det er, at jeg har fået en dunk mere på, og det er jo fordi, vi skal køre lidt længere den her gang. Så min front Aero Dunk her, den kan ikke indeholde nok. Så det betyder er, at jeg kommer til at køre med cirka 1 liter i den her Aero Dunk. Så har jeg 300 ml i min gel dunk. Der er ikke så meget væske i, men det er bare lige for at få lidt ekstra sammen med gelsene. Og så har jeg 500 ml her i den bagerste dunk. Så når jeg tømmer den her ude på ruten, så er planen, at jeg på et tidspunkt tager den her ud, mens jeg cykler, og så fylder jeg den op. Jeg kan lige vippe computeren op her en gang. Sådan der. Og så kan jeg fylde dunken op her. Så jeg tømmer hele den her med det samme, og så sætter jeg den tilbage i tom, sådan så jeg bare kun skal køre og sippe af sugerøret her i stedet for. Så det er altså min nutrition strategi på cyklen. Og så er det jo en halvmarathon, vi skal ud og løbe, så det tager lidt ekstra tid. Derfor skal jeg også have nogle gels med der, og det bliver nok til cirka 4 stykker, jeg kommer til at tage med på den tur der, fordi der vil jeg bare drikke vand ude på ruten, og så huske at få mine gels undervejs. Så den eneste energi, jeg tager derude, det er den, jeg selv har med i form af gels, så jeg ikke skal have noget nyt, fordi jeg ved jo ikke helt, hvad det er, de blander op og så videre, så det bliver sådan, det er. I dunken i øvrigt, der har jeg de her drink mix fra Mausen, som vi har kørt med til både Herlev og Carbex Mini Triathlon, og det har været super fint for os. Det er 160 versionen. Der er også en 320 version med dobbelt så meget i, men det passer meget godt for mig med cirka 80 gram kulhydrat eller sådan noget, hvis jeg drikker 500 ml i timen, og så 2 gels samtidig. Så det er noget af det, vi har testet, og det er jo derfor, det er så vigtigt at teste de her ting, inden man stiller op til race day. Køge Jernmand er stadig et testrace for os, men det er jo en længere distance, så det går ikke, hvis man ikke har en ordentlig plan omkring sin nutrition. Så det er noget, vi lige har taget højde for. Normalt så kører jeg også med min cykeltaske her, eller sadeltaske under sadlen her, men den har jeg skippet i dag, fordi nu har jeg jo plads til ting hernede i den her holder, hvor jeg normalt har et par gels. Så der har jeg altså mine ting, hvor jeg kan have en lille slange. Igen, de her Tubolito-slanger, de fylder jo ingenting, så derfor kan jeg have den liggende dernede. Og så en CO2-patron med en pumpe, og det er sådan set det. Selvfølgelig også nogle dækjern. Jeg burde have til, hvis jeg punkterer. Hvis jeg punkterer flere gange, jamen, så er det ærgerligt. Så håber jeg kan få lidt hjælp derude. Hvis ikke, så er racet slut for mig. Men så tænker jeg også, det er en dårlig dag. Vi var jo tidligere i dag ude at hente vores startnummer i Køge, og ved den anledning fik vi også lige mulighed for at se området derude. Så vi gik lige en tur omkring Transition. Det ser rigtig fint ud inde i havneområdet, hvor man kommer op af nogle trapper, der er blevet bygget på molen der, og så kommer man ind i Transition-området og kan tage sin cykel lynhurtigt ud. Det kan godt se ud som om, at hvis der kommer rigtig mange mennesker, lige så mange som der er tilmeldte, jamen så bliver der altså crowded derinde, fordi der er ikke plads til så mange cykler igen. Men lad os se på det i morgen. Det kan være, at de har fået sat lidt ekstra stativer op. Vi var også ude på stranden for at se, hvor det er, vi starter svømmeturen, og det var lidt af en oplevelse, fordi
Der lå måske 50 meter meget, meget tykt tang, og det stank virkelig meget af rådden tang derude. Det er altså ikke noget, man havde specielt meget lyst til at kaste sig i, og det er ikke bare fordi vi er sarte, det vil simpelthen være svært at løbe ud igennem alt det tang, fordi der lå simpelthen så meget. Hvis man kommer ud på den anden side af tangen, så er der altså fri bane til at svømme ud, altså vi skulle ud langs molen, og så svømme tilbage og ind i havnen, og det vand ser helt klart ud. Det ser faktisk ret lækkert ud, fordi det var ret stille. Når man svømmer ind ude fra stranden af og ind mod havnen igen, så er der faktisk rigtig god sigte, fordi der står nogle kraner og sådan noget, man let kan se, i stedet for at skulle op over vandet og kigge efter bøjerne derude. Så det glæder mig rigtig meget til at prøve i morgen, fordi det virker som om, det kunne være en ret hurtig svømmerute. Men lad os se på det i morgen. God morgen. Det er race day, og I skal selvfølgelig ikke snydes for en god race day introduktionsvideo, så den kommer her. Styr på det afsted vi går. Og det ville jo ikke være nogen rigtig race day, hvis ikke vi var bare en lille smule efter vores plan. 10 minutter. As usual. Så ja, altid lidt stresset om morgenen, synes jeg. Jeg ved ikke, vi kan prøve at stå op et par timer før vores normale vækningspunkt, men jeg tror sgu ikke det hjælper. Jeg tror bare man stresser om morgenen på sådan en race day. Det er ja. Det er aldrig særlig rart. Der er nervøs mave, der er hovedet, der er ved at springe i luften og sådan nogle ting. Men jeg vender mig i hvert fald aldrig helt til det. Hvordan tror du, det vil gå i dag? Det ved jeg ikke helt. Altså vejret er jo faktisk okay. Problemet er, at der er cirka 85% luftfugtighed. Det betyder, at det bliver meget varmt. Man sveder. Jeg sveder af bare at sidde her i bilen. Det bliver spændende. Man skal jo drikke rigtig meget derude, og så meget væske har vi dog ikke. Men heldigvis er der jo depoter på ruten, så hvis man får tyret den væske, man har ombord på cyklen, allerede efter et par runder, jamen, så kan man altid samle lidt mere op undervejs. Vi har cirka en 25-30 minutters kørsel til Køge. Der er jo lige tid til at fundere over, hvordan det skal gå, ligesom til Karrebæksminde, så har man jo en plan, og så håber man på, at den holder. I dag er jeg ikke lige så skråsikker i min plan, og det er ikke fordi, det er en lidt længere distance. Jeg har ikke løbet et halvmarathon i over 2 år, og det længste jeg har løbet op til her, det er 17 km. Så altså formen burde være der til at lave en okay tid, men jeg ved ikke, hvad jeg skal regne med på løbet, fordi ja, det er varmt, det er fugtigt, og jeg har ikke løbet så langt i lang tid. Men med det sagt, så føler jeg lidt, at svømningen, den er der, hvor den skal være. Jeg kunne godt forestille mig, at jeg vil svømme omkring 1,40 per 100 meter. Så det vil faktisk svare til en tid på 1900 meter på, ja, jeg vil skyde på lidt over de 30 minutter, eller deromkring. Så er der selvfølgelig cyklingen, 90 km på 4 runder ude i Herfølgeområdet derude, og dem har vi jo prøvet at køre, og man kan faktisk få okay fart på, men at skulle holde et antal watt i så lang tid, det har jeg jo så dog ikke prøvet siden sidste år til Helsingør Halv Ironman. Og på det tidspunkt, der kørte jeg 34,5 i snit. Ruten, den minder en lille smule om det. Der er en masse små bakker og sådan lidt, så jeg kunne godt forestille mig, at det bliver til cirka 35 i snit eller noget i den stil. Og det vil altså svare til, at man kommer ind i noget, der hedder 2 timer og 35-40 minutter eller noget i den stil. Så er der jo kun løbet tilbage, og ja, det er meget, meget svært for mig at sige, hvad det vil blive. Men hvis jeg følger min form fra de andre races, hvor jeg har kunne holde et snit på cirka under 24 per kilometer, så kan jeg selvfølgelig ikke holde det over en halv Ironman. Det ville være vildt, hvis jeg kunne det samme. Men jeg kunne godt forestille mig, at jeg kunne holde det mellem 34 og 44, 4:45 måske, hvilket vil give en tid på halvmarathon på omkring 1 time og 40 minutter. Hvis det går op, så har jeg jo faktisk en okay chance for at komme ind lige under 5 timer. Fordi 1 time og 40 plus 2 timer og 40, det giver 4 timer og 20. Og så var der en halv time til svømningen.
Det giver 4 timer og 50 minutter. Og så har jeg 10 minutter til transitions, så det vil være meget, meget tæt på. Men målet i dag vil altså være at komme lige under de 5 timer. Det hele det gik simpelthen så hurtigt i morges, at jeg ikke nåede at sige noget til kameraet, inden vi ligesom skulle afsted. Fordi det var sådan, at man skulle gå fra transition og så 800 meter ud til stranden. Så man skulle lige have noget god tid til at komme derud af, hvor briefingen var derude. Der kunne man jo ikke have kamera og så videre med, så det blev uden kamera. Og jeg var godt stresset, jeg var godt presset, jeg var ret nervøs i morges. Mest af alt fordi det er 2 år siden, jeg sidst løb en halv maraton, så løbet var jeg meget nervøs for. Samtidig så stod der, at der var luftfugtighed på 85% i morges, og det kunne føles, som man gik bare og svedte hele tiden, så jeg var virkelig bange for krampe og så videre. For lige at give en race report, så startede vi med at være udskudt først 10 minutter, så ekstra 20 minutter, så vi startede først 11:30. Så man stod der i våddragten og svedte, og man stod lige, og nerverne kom jo aldrig rigtig helt i ro, når man stod der på stranden og gerne ville i gang. Det var simpelthen fordi, der var nogen i byen, som havde fjernet afspærringerne ude på cykelruten, så politiet ville ikke lade os starte, inden det var fikset. Heldigvis, og tak til arrangørerne bag, så blev det hurtigt fikset. Starten går altså. Jeg havde lagt mig sådan nogenlunde i front. Jeg tror, jeg var blandt de 25 første, der startede. Svømmede fint derudaf. Vi havde på forhånd til briefingen fået at vide, at vi skulle svømme efter bøjerne på vej ud, men lige så snart vi kom ind i havnen, så var det ikke nødvendigt længere. Det der så sker er, at jeg svømmer ud og har egentlig et fint flow. Jeg har regnet med at svømme de der 1,40 per 100 meter, og det lå jeg faktisk også på. Da vi så kommer ind i havnen, bruger jeg bare de bøjer, der er som pejlebøjer, så jeg ikke nødvendigvis behøver at svømme på venstre eller højre side af dem. Og det gør alle andre også, og vi svømmer ud i midten af havnen der, og direkte hen mod trappen, indtil der kommer en kajak lige pludselig og siger, at vi skal helt ind i den anden side, fordi I skal udenom den bøje, så der blev man lige rettet op. Det gav ikke så meget mening, fordi man ligger derude, og så får man noget andet at vide, end hvad man har fået at vide til briefing. Det var sådan lidt irriterende. Man er selvfølgelig hurtigt videre igen. Desværre så får jeg lavet et eller andet, fordi jeg skulle vende rimelig hurtigt, så får jeg lavet sådan en spjæt med kroppen for at vende. Der sætter sig et eller andet i ryggen på mig, som virkelig gjorde næste. Det var som om, at det hele bare spændt op. De sidste 100 meter eller 200 meter eller sådan noget, de var virkelig hårde, fordi min ryg, den simpelthen brokkede sig. Jeg kommer ind i transition og får taget våddragten af og så videre, og så kan jeg bare mærke, at den er helt gal med ryggen. Men der er jo ikke andet for end at sætte sig ud på cyklen, og så må det gå i sig selv, eller hvad det nu gør. Det gik i sig selv efter cirka 50 km eller sådan noget derude, så det var faktisk lidt irriterende i starten. Jeg kommer altså ud på cyklen og giver den faktisk gas i starten. Lidt for meget gas, når jeg kigger tilbage. Så gjorde jeg det, man nok kalder en overbiking. Den fik lige en tand for meget på pedalerne. Jeg lå på første omgang derude, man kører 4 omgange. Der lå jeg med 228 watt i gennemsnit. Det jeg egentlig havde regnet med var omkring de 200 eller lige over. Det var en del højere end hvad jeg havde planlagt, og det kom jeg også til at betale for i sidste ende. Mine omgangstider derude, de dalede jo undervejs gennem hele dagen, så det var ikke så godt. Men jeg lå på et fint snit omkring de 36, lige over 36 km i timen derude, og det er jeg ovenud tilfreds med. Som jeg sagde i morges, så var målet 35, men nu ved jeg, at jeg kan trykke 36 km i timen på de 90 km, så super tilfreds med det. Det var sådan, at de her omgange her, de var på 22 km, så da jeg kom ind på anden omgang, så var alle dem, der deltog i den kvarte jernmand i dag, de var på vej ud på ruten. Jeg tror, jeg havner i
den lidt langsommere del af feltet der, og det var ret kaotisk. Da jeg drejer om hjørnet og skal op af bakken der, så lå der 5 side om side på deres bycykler og mountainbikes og hvad der ellers var. Så det var ret kaotisk, især fordi vi havde jo fået at vide, at der var 20 meters drafting rule sat ind, og der var officials ude på ruten, så det var lidt svært at vide, hvad man skulle regne med derude. Så jeg brugte runde 2 på at komme forbi samtlige atleter, som var på den kvarte distance derude. Og det er jo super fedt, at man kan have en blanding af hurtige atleter og nye i sporten og folk, som ikke kører lige så hurtigt. Men problemet er bare, når det bliver så smalt derude, så er det rigtig svært at komme forbi. Og det kan faktisk også være lidt farligt. Der var nogle steder derude på ruten, hvor det var meget smalt og meget, meget svært at lave en overhaling. Og det er jo lidt irriterende, når folk kører måske 20 km i timen eller 25 km i timen, og man selv kommer med 35-36 i timen. Ikke? Så det var lidt af en udfordring derude, men der skete heldigvis ikke noget. Til gengæld så var der ret mange biler på anden omgang især. Biler overalt på ruten, og det var faktisk ret farligt. Der var flere gange, hvor der var biler, der drejede enten ind på ruten eller ind foran og så videre, som man skulle undvige. Men der skete heldigvis ikke noget, så vidt jeg ved. Der var faktisk en ting. Lige i starten, der kommer ud på cyklen, så skal man jo efter den første bro derude, så skal man dreje til venstre, som vi jo har trænet, fordi vi har kørt ruten et par gange allerede. Da jeg kommer ud der, så ligger der en rytter foran mig og en rytter bag mig. Og den official, der skal stå og vinke folk ind til venstre, han vælger at stille sig i vejen, så man ikke kan dreje til venstre. Så rytteren foran mig kører lige ud. Jeg tænker, jeg skal til venstre, så jeg sætter farten ned og bremser lidt. Og da jeg så kommer hen til ham, så siger han, I skal til venstre her. Det betyder så, at den anden rytter, han måtte fortsætte lige ud i 50 meter, og så vende om længere nede, og så tage den tilbage. Og jeg selv måtte klods bremserne, og var faktisk lige ved at styrte, fordi dækket eller hjulet skred ud. Så det var en ret farlig situation også, men det er jo nok noget med en ikke så erfaren official, der stod derude, eller vejviser. Det skal ikke lyde som direkte kritik, fordi super fedt, at der er så mange frivillige, der gerne vil være med til det her løb, og få det til at være en god dag for alle. Så kun positive vibes herfra, men det var en halvfarlig situation, vil jeg sige, så det håber jeg selvfølgelig ikke skete for andre derude. Personen bag mig fik også klodset bremserne og kom helskindet igennem, vil jeg sige. Da jeg runder 3. omgang derude, der begynder det, man næsten kunne forvente i det her vejr. Det var, at jeg fik lidt stikkramper. Jeg kunne mærke, hver gang jeg ændrede positionen på cyklen, hvis jeg lige var oppe at stå, eller hvis jeg drejede og brugte benene lidt anderledes, så begyndte de kramper så småt at sætte ind. Det var virkelig svært at få nok væske indenbords. Jeg tog nogle kæmpe slurke på det tidspunkt og tømte faktisk min dunk foran, og så hældte jeg jo op fra min dunk, jeg havde med bagpå. Formåede at passe det meget fint med de 4 omgange og det væske, jeg havde med. Gelstrategien, den virkede også forrygende godt, vil jeg sige, fordi jeg havde jo sat min cykelcomputer til at bippe hver 16. minut, fordi så kunne jeg tage cirka 10 tårer, inden jeg kom ind, og det passede spot on. Jeg tømte flasken lige da jeg kom ind i Transition 2. Det var jo fantastisk timing, kan man sige. Det kan jeg klart anbefale til folk, som ikke ved, hvad de skal gøre af deres geler. Skaff en lille dunk, hvor man kan sippe af hele tiden. Det gør det meget lettere, end at skulle åbne geler og skaffe sig af med papiret og så videre. Det kan klart anbefales, også fordi man også får lidt væske ind samtidig. Men jeg kommer ind på løbet, og er faktisk ret bange for, at mine ben de vil krampe fuldstændig op. Det sker faktisk også lige da jeg kommer ud af T2. Der kan jeg mærke lige i lårmusklen, der stikker det bare. Og jeg tænker, det bliver en meget, meget lang dag det her. Udover det, så havde jeg også lidt luft i maven. Jeg ved ikke, om det så måske kunne have været fra de her blended gels, som gav mig så meget luft i maven. Men jeg løb jo og pruttede på folk derude. Det var jo ret sjovt. Det skal der jo også være plads til, ikke? Men man tager først ligesom sådan en bue ud af byen, og så ind igen ind til centrum af Køge. Og det var
en ret isoleret oplevelse derude. Der var ikke så mange, der hæppede, der var ikke nogen vandposter, der var modvind, der var alt muligt derude, som gjorde, at det var en meget, meget hård start på løberuten, synes jeg. Jeg var lidt demotiveret, da jeg kom ind, selvom jeg havde klaret det udmærket på cyklen. Mit mål var jo at komme under 5 timer, så jeg vidste, at hvis jeg holdt et tempo, der var under 5 minutter per kilometer, jamen, så ville jeg nok klare det. Jeg fortsætter med at løbe, og de første par kilometer ligger der en rotte. Hvor er den stor. Hvor er den klam. De første kilometer, de ligger over 5 faktisk, så vidt jeg kunne se på mit ur, og jeg kunne bare mærke på kroppen, på grund af kramperne og sådan noget, der var jeg nødt til bare at lytte efter og så sige, okay, det kommer måske i sig selv på et tidspunkt. Jeg huskede at drikke vand ved alle vandstationerne og så videre, men efter cirka 5-6 kilometer begyndte det at løsne op igen, og der kunne jeg så hæve tempoet til omkring de 44 per kilometer, og så holdt jeg den faktisk der i cirka 10 kilometer ved at skyde på, inden det begyndte at blive rigtig hårdt igen, og der var det, at alle tingene i maven begyndte at vende sig, og det er simpelthen det samme problem, jeg har næsten hver gang jeg kommer ud over de her 4 timers aktivitet, så lukker min mave. Jeg kan simpelthen ikke få noget ned, og hver gang jeg tog en slurk vand, så var det som om man fik kvalme, og det var meget hårdt. Samtidig var det meget, meget varmt derude. Det var lidt af et hårdt løb, men jeg ender med at komme ind i mål med oprejst pande, vil jeg sige. Jeg var ikke helt sikker på min tid derude. Da jeg løber i mål, der har jeg det for det første ret dårligt. Forstår slet ikke, hvad folk siger til mig, så jeg var lige på grænsen til at dejse om, føles det som om. Men jeg kommer ned og sidder og sådan noget, og så finder jeg ud af, at jeg er kommet ind i tiden 4 timer og 45 minutter og 7 sekunder. Fuldstændig sindssygt i forhold til mit mål, som var sub 5. Og det mål, synes jeg i forvejen var lidt optimistisk sat, på grund af, at jeg ikke havde løbet en halvmarathon op til her, og jeg ikke rigtig vidste, hvor jeg lå på det løb, og slet ikke efter 90 km cykling. Så jeg er sindssygt tilfreds med min præstation derude i dag. Det gør jo også bare, at dagen bliver lidt bedre, og man går herfra med et positivt mindset, når man også selv har præsteret rigtig godt. Og så er der jo Rikke her. Rikke, hun slår i dag sin egen PR på halv Ironman-distancen med hvad? 27 minutter eller mere? Jeg ved ikke helt, men det er omkring. Hun kommer ind i en tid, der hedder 6:14, så det var virkelig, virkelig godt gået i forhold til, hvor hun lå sidst. Og det var jo målet at være bedre, end du var sidst, så sindssygt godt gået. Især igen, fordi vi har jo fulgt nogenlunde samme træningsprogram, så Rikke har heller ikke været op at løbe de der lange distancer for at gøre halvmarathon-distancen lidt lettere. Alt i alt vil jeg sige en virkelig, virkelig god dag på kontoret. En hård dag på kontoret, men en virkelig, virkelig god dag. Jeg skal hjem og øve noget løb. Nogen skal hjem og øve noget løb, det skal jeg også. Det der er med det er, at vi har 2 måneder til Ironman Copenhagen, og det virker umiddelbart lidt uoverskueligt. Selvom det var nogle rigtig gode tider, vi satte i dag, så synes jeg, da man løb derude, at man kunne ikke lade være med at tænke på, hold da kæft mand, hvis vi skal cykle det dobbelte og løbe det dobbelte om 2 måneder, det virker sådan set lidt uoverskueligt. Men jeg er ret sikker på, at det skal vi sgu nok komme igennem. Det er sjovt. Det værste for mig var svømning i dag, inden jeg startede. Og undervejs, og da jeg var færdig, tænkte jeg, det er nok det, jeg mest kan overskue nu til Ironman. Svømningen? Ja. Svømningen skal også altid bare overstås, ikke? Fordi man finder ligesom sit flow derude, og så ligger man og chiller. Men når man tror, at det er det, man har mindst lyst til, men så har du et godt svøm, så nu er det faktisk det, jeg glæder mig mest til Ironman. Nå ja, fordi du havde jeg er mindst træt. En dårlig oplevelse til Karrebæksminde. Jamen nu havde jeg et virkelig godt svøm her, 1900 meter. Ja. 40 minutter cirka. Det var fint for mig. Godt klar. Så nu vil jeg gerne svømme til Ironman, men jeg synes godt nok, at mit hoved er træt, når jeg rammer 90 km. Ja. Så tænker jeg, hvornår jeg er færdig. Ja. Altså, der er lang vej, ikke? Mm. Og så kan jeg ikke løbe. Men jeg er ret sikker på, at perspektivet, det mentale perspektiv, er lidt anderledes til Ironman, fordi man er sat op på de længere distancer. Udover det, så har vi 2 måneder endnu til at træne, så den skal have fuld gas op til august den 20. Det kan godt være, at vi har præsteret rigtig godt i dag og sat nogle fede PR's og sådan noget, men det allerfedeste ved dagen i dag, det var alle de mennesker, der kom hen og sagde,
fede videoer. Jeg har set dig på YouTube. Det var virkelig fedt at se cykelruten og så videre fra Køge Jernmand. Tusind tak til alle jer, der kom hen og snakkede, alle jer, der kom hen og sagde hej og sådan noget. Det var mega fedt at opleve. Det har jeg ikke prøvet før, så super fedt at vide, at I sætter pris på videoerne derude. Hvis du gerne vil se flere videoer herfra, så hop ned og subscribe til kanalen her, og så fortsætter vi jo bare med triathlon-videoer fra danske stævner. Det næste bliver jo Copenhagen Ironman, men der er jo en masse træning op til det, og der er jeg ret sikker på, at vi kan vende nogle ting. Blandt andet så er der jo Helsingør Ironman i næste uge. Det skal vi ikke være med til, men der er jo nogle gode fortællinger fra de gange, vi har været med til Helsingør Ironman. Så det kan I blandt andet se frem til på kanalen her.